Det er en skrøne, at du ikke selv kan udføre det lovpligtige tilsyn med dine brandslukkere. Og med Forfires enkle tilsynsformular og mærkater er du godt på vej til at spare en masse penge. Det lovpligtige tilsyn skal udføres 1 gang om året. Tilsynet kan klares på under 5 minutter. 1. Du tjekker, om brandslukkeren er på plads, ophængt og frit tilgængelig. Og om dens placering er tydeligt afmærket i overensstemmelse med Arbejdstilsynets bestemmelser om sikkerhedsskiltning. 2. Du tjekker, om grebet på brandslukkeren stadig er intakt, og dermed om brandslukkeren er funktionsdygtig. 3. Du tjekker, om brandslukkeren har en let læselig dansksproget brugsanvisning. 4. Hvis der er en trykmåler, tjekker du, at driftstrykket er i det grønne felt. 5. Du tjekker, om plomberingen er intakt. 6. Du tjekker, om brandslukkeren er forfaldet til periodisk eftersyn. 7. Endelig tjekker du, om brandslukkeren har nogle synlige skader, som den ikke må have. Når tilsynet er færdigt, udfylder du klistermærkatet med datoen for dit tilsyn og din underskrift, som du herefter klistrer på brandslukkeren. Så er du færdig, og du kan med fordel notere i din kalender, hvornår du skal udføre tilsynet til næste år, så du husker det. Læs meget mere om vores brandslukkere her.